Goddag alle sammen. Vi er hjemme. Og nu er vi ude og på vej i skolen. Så er cirka 45 minutter på en bus. Jeg er meget træt. Ja. Jeg er bare simpelthen ikke kommet igennem dagen. Jeg er meget træt. Der står fucking meget jo. Den er værd. Det er to sider. But under I thought the heart was burst. New anxiety seized me. Kom hjem fra skole. Drikker lige en shake nu. Gør med at uploade en video. Jeg skal sidde bare arbejde her om kvarter. Rejsulten har ikke fået noget fast føde næsten dag. Og vi har ikke rigtig noget. Jeg har ikke rigtig noget at spise. Køleskabet ikke fylde op. I hvert fald min del. Så drikker lige den her, det eneste jeg har. Så udløber de faktisk også snart. Har jeg fundet. Så jeg går hjem med kvarter, og så regner jeg med at spise en af to proteinbarer op. Fitten. Så lige nu der lever jeg egentlig, når jeg arbejder meget af produkter og for fitten og proteinprodukter og sådan noget for at ramme protein. Der ikke er super meget tid til at stå og lave måltider. Jeg ser, om jeg kan lige hurtigt købe ind til noget aftensmad, efter jeg er færdig med arbejde. Her er klokken 8, og så tager jeg hjem, gør mig klar til træning, og så tager jeg på træning. Så det er min plan. Ja, stadig for den træt. Jeg er klokken 8. Klokken er 9:15, og vi først er blevet færdige. Det er fordi, jeg er langsomt og lige begyndt. Nu skal jeg lige over i Fakta. Har færdig en energidrik. Tror jeg hurtigt køber ind til aftensmad, så jeg i hvert fald har et eller andet at spise. Køber som sagt en energidrik, så tager vi op og træner noget skulder, noget triceps. Hurtig træning. I hvert fald prøve at lave den hurtigt. Og så er vi hjem og spiser, og skal vi sove. For jeg er det eneste problem, jeg har lige nu, det er, at der ikke er super meget strøm på kameraet. Hvilket er en lille smule irriterende, når jeg skal op og filme en træning. Der må den meget gerne have tæt på fuld strøm, så jeg er sikker på, at den kan filme det hele. Så det jeg regner med at gøre, det er lige at sætte den til opladning lige hurtigt, når jeg er hjemme og pakke. Ikke fordi den får meget mere end 10-15 minutter. Men jeg håber virkelig, at den får nok strøm, så jeg kan filme nok træning, så det faktisk giver mening at sætte det i videoen. En lille tal, lige skal vide. Når jeg arbejder rigtig meget, så har jeg ikke ligesom tid til at redigere videoerne, hvilket betyder, at over klipsene, hvor jeg træner, vil der nok ofte være musik. Hvis jeg ikke har tid til at sidde at man kan sige, optage et lydklip over, så hvis der kommer musik over, så er det fordi, jeg ikke har haft tid nok. Men jeg prøver at se, om jeg kan få så mange videoer ud med kommentarer over. We'll be right back.
Posing updates i half decent lighting. Det er nok half nightly lighting actually. Nu vil sådan høre bølgen med Mullo. Men her er en hurtig fysik update. Jeg tager ikke min tights af, men det er mere sådan en upper body. Nu har jeg trænet skulder og triceps. Så keep that in mind. Det er nok en lille smule pumped. Elendigt. Det skulle også noget andet. 200 kilo kærlighed. Back contraction, bro. Oh, what a back contraction, bro. Lucas Ray post workout. Der er 10 kopper af vand. 83,9. 83. Kan du stadig tage nogle post-workout. Godt nok med tøj på, men 76
Kamsiv. Har du lyst til at sige, Louis, inden vi går? Husk at drikke vand. Det skulle meget godt sagt. Det gør så aftensmad. Det var 200 gram hakket oksekød, 4-7%. Jeg har godt nok lidt dukket den her linse her. Men, så tror jeg 50 gram sød, men det går 50 gram ketchup, lavet i en eller anden form for sovs. Jeg ved ikke, om det smager godt nu, men jeg ved ikke. 52 gram pasta, og så mixer det rundt, og så bliver det min egen aftensmad. Jeg er lige smule under kalorier, cirka 150 spunder, hvor meget jeg skal have. Men jeg tror, jeg drikker et glas sodavand, for lige at få de sidste kulhydrater, og så skulle jeg meget gerne lægge cirka inden for 10 gram af præcis, hvad jeg skal have. Jeg har fortsat lavet på fedt, cirka 15-20 gram under. Men jeg lægger cirka på de kalorier, jeg skal have, så skal det bedre ikke også. Så jeg lægger cirka på de kalorier, jeg skal have, så yes. Så jeg vil slutte vloggen nu, så jeg kan gå under og faktisk får jeg går af. Yes. Så jeg håber, I er ny video. Jeg håber, I vil tune ind næste gang. Og så vil jeg gerne sige, mange tak, fordi I gør det med. Hej.